Den er mere stabil, den er mere behagelig at høre på. Den svejser hurtigere, netop fordi den kører mere stabil. Dan Jessen, jeg er nok lidt en blæksputter. Men normalvis så er det nok alle, jeg er mest kendt for. Her hos VM Tarm laver vi olie- og benzinbiler, og vi laver sprængstofbiler. Lyden på maskinen, der var meget anderledes. Meget mere behagelig at høre på. Og så smeltebadet var der med det samme. Den skulle ikke lige stabilisere smeltebadet, for det var den bare med det samme. Og derfor har du mere varme i smeltebadet, når det er, at du svejser ihjel. Og det gør også, at hastigheden på svejsningen nok er anderledes. Og også mere stabil for den sags skyld. Vi lavede nogle aluminiumsrør til nogle olie- og benzinbiler, og det var cirka 20-25% hurtigere end med 250'eren. Og det tror jeg, at det er fordi, den har det stabile smeltebad med det samme. Jeg synes faktisk, det var nemt. Altså nu er jeg ikke uddannet smed, så de andre maskiner var lidt forvirrende for mig. Men jeg synes, det er nemt. Og også bare, at du kan se, hvad det er, du trykker på. Hvor de gamle maskiner, jamen, når du trykker på en knap, du vidste faktisk ikke, hvad det var, du trykkede på. For det stod ikke med skrift, det stod bare med tegn. Så vil jeg nok svare ja. Nemhed. Og igen, lyd, stabil smeltebad i aluminium. Jeg har svejset lidt rustfri med den. Der synes jeg også, der var en forskel.